Podcast. Okay, så er vi klar. Jamen, hej alle sammen, det er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne lave den her gaming podcast sammen med Kasper, aka Gaming med Blankholm. Og introducer dig selv, hvem er du egentlig, og hvad for nogle type video du laver du? Jamen, jeg hedder jo Gaming med Blankholm, og jeg laver jo gameplay og V-blog hedder det vist nok, og jeg fokuserer så mest på gameplay, på spil og sådan noget. Så der er faktisk ikke så meget at sige. Jeg prøver på at hjælpe YouTuber og sådan noget med en ny serie, jeg er i gang med. Ellers er jeg ikke i gang med helt de store endnu, men ja. Og jeg tænkte også på, når nu du laver de her gameplay-videoer, så tænker jeg også, jamen er der ikke allerede mange andre, der har lavet de her gameplay-videoer? Og hertil så tænker jeg også, at hvorfor skulle man lige for eksempel se på din kanal i forhold til andres? Så. Jamen det er sgu ikke rigtigt, fordi ja, det er rigtigt, der er rigtig mange, som laver gameplay og sådan noget, men det som der er med YouTuber og sådan noget, det er jo, at det alle kan jo lave YouTube-videoer, men det er personen bag det, ham som der snakker, og det er personlighed, man skal kigge på. Hvordan han snakker, er han sjov, eller sviner han folk til, eller hvad fanden er personen? Det er det, som gør, at gameplay det bliver lidt mere interessant. Så ja, det er nok det. Så du tænker på, at du har personligheden til, at folk godt vil kunne se dine videoer? Ja, måske ikke alle, men jeg tror nok, der er nogen, som godt kan lide, hvordan jeg snakker, eller sådan noget. Jeg har jo 900 subscriber, men det betyder jo ikke, at jeg er en god YouTuber. Men det betyder bare, at der er nogle folk, som godt kan lide det, de ting, som jeg siger. Mm. Det er jo dejligt nok. Ja. Yeah. Så lad os gå videre til det næste. Jeg tænkte egentlig på, hvad for nogle interesser du har ud over YouTube. Hvad for nogle ting kan du lide? Jamen, jeg elsker skuespil. Jeg har været skuespiller for lang tid siden i teaterforestillinger og sådan noget. Jeg har optrådt for over 100 mennesker. Mm. Det er simpelthen så pragtfuldt at lave film og sådan noget. Være skuespiller, det er noget, som der interesserer mig rigtig, rigtig meget. Men desværre har jeg så ikke fundet steder, som jeg kan udleve min drøm og sådan noget, så for det meste så er det spil og sådan noget, som der interesserer mig mest. Ja. Jeg tænker så på, har du også prøvet at integrere din skuespillerkunst, hvis man skal sige det på den måde, ind på dine videoer? Nej, det har jeg ikke. Jeg vil gerne lave nogle funny videoer eller en eller anden, hvor jeg kunne vise, hvordan jeg spillede skuespil og sådan noget. Men nej, det har jeg ikke, men det er faktisk en rigtig, rigtig stor drøm. Jeg vil lave nogle underholdningsvideo med en eller anden sjov, en mand, der fatter en bananskald, en eller anden sådan humor-video. Det er en stor drøm, jeg vil lave, men jeg har sgu ikke venner nok, venner, som der gider sætte sig ind i det, og så har jeg heller ikke tid nok til det, fordi jeg har jo min arbejde og sådan noget. Ja, okay. Nej, men i hvert fald, det var også i hvert fald eventuelt noget, du kunne gøre, hvis du gerne ville måske i hvert fald lave noget andet, som var bare gameplay, hvor du prøvede på at, lave nogle videoer, hvor du også ligesom lavede lidt sjov med det på den måde, men i hvert fald, når, som jeg ser dine videoer i hvert fald, så er det i hvert fald, at de er underholdende at se på. Så. Ja, mange tak. Ja, det var så lidt. Men jo, jeg ville da ønske, at jeg kunne sidde ned sammen med fire andre mine kammerater, og så lave en manuskrift af en eller anden, og så lave en video på en måned eller sådan noget, hvor videoen var i 3-4 minutter eller andet. Noget seriøst. Lave en eller anden sjovt noget. Fordi det er det, som jeg ser YouTube som en underholdningsside. Det er det jo selvfølgelig også. Men at man går ind på en YouTube-kanal og ser nogle sjove videoer, og man bliver godt underholdt, om det er en gameplay, eller om det er en mand, der falder på en bananskræl, det er lige meget. Det lyder interessant faktisk, at lave sådan noget der i hvert fald. Det kunne jeg i hvert fald være interesseret i at se i hvert fald. Ja, jeg håber på, at jeg kommer til at lave det på et eller andet tidspunkt. Jeg ved så ikke lige, hvornår. Nej, selvfølgelig. Okay, fint nok. Jamen,
Jeg tænkte på, at du har jo, i hvert fald, jeg har kendt dig i noget tid, og jeg kender allerede Drangeren-kanalen, som du lavede før i tiden. Ja. Og hvis jeg må spørge, så vil jeg spørge, hvorfor egentlig du skiftede fra det, den der kanal der og over til nogle andre kanaler? Jamen, det var fordi, at Drangeren, det var jo en kanal. Det var den allerførste kanal, som jeg havde, da jeg var 14-15 år, tror jeg nok. Og det lavede jeg jo min Minecraft-videoer. Og så besluttede jeg mig for, fordi jeg lavede rigtig, rigtig mange Minecraft-videoer, så skiftede jeg over til Almagten Minecraft, som jeg også havde, hvor der kun var Minecraft-videoer, som der også blev en succes, kan man sige. Den fik 500 subscriber, så lige pludselig havde jeg to kanaler. Men så stoppede jeg så den der Almagten Minecraft, så flyttede jeg over til Drangeren igen. Og så her for et år siden, tror jeg nok, der var der en, som havde skrevet til mig om, at jeg kunne lave en video, som man havde til en 10-timers video. Det sagde jeg altså ja til, og så satte jeg den op og sådan noget, men så lige pludselig så bandede han mig på med det, jeg, ja, det måtte jeg ikke og sådan noget, så kunne jeg kun lægge video op på 10 minutter og sådan noget. Nå, det var sødt. Ja. Og så skiftede jeg så over til den der gaming med Blankholm. Okay. Jamen, det var faktisk sådan interessant. Fordi jeg har ikke vidst hvorfor. Det kan godt være, at du har lavet en videoblog på det. Jeg har nok bare ikke set det, men det er i hvert fald interessant at vide nu, hvorfor at, hvordan din ligesom YouTube-gang har været op til nu i hvert fald. Og, ja. Ja. Jamen, jeg har kunnet se, at YouTube den har udviklet sig rigtig, rigtig meget igennem årene og sådan noget, der er kommet. Sindssygt mange ting på YouTube. Det er ikke kun engelske YouTuber og sådan noget, det er også danske YouTuber, hvor de snakker dansk og sådan noget, som der er blevet udviklet sindssygt meget. Ja, netop, og det har jeg også lagt mærke til selv, da jeg startede på YouTube. Der var der ingen, men nu er der bare kommet ekstremt mange, og det er bare eksploderet med YouTuber. Og det er jo kun et godt ting, jo. En god ting. Ja, nej, fordi det er nu. Jeg tænker på, at det er dejligt, at der er så mange, som har givet at lave videoer og sådan noget, men så tænker jeg også, hvorfor gør de det? Gør de det for, at nyder de bare at lave en videosnakke og sådan noget, eller gør de det bare for at gøre det? Det er lidt ligesom den der snapshot, den der, hvor man tager en billede af sig selv, og så lægger man den ind. Jamen, er det det samme som YouTube? Du skal bare lave en anden skot, du smadrer gulven eller en anden, og så ligger du det op, og så næste dag skal du også en. Og det, så er man ikke YouTuber, hvis man gør sådan noget der. Okay. Man skal tage det seriøst. Okay, jamen, så tænker jeg for eksempel på, hvad den hedder, How to Basic. Kender du den YouTube-kanal? Nej, det gør det. Jamen, det er i hvert fald en, hvis jeg kort forklarer det, det er en YouTube-kanal, hvor han, eller hun, jeg ved ikke om, jo det er, jeg tror det er en handen, laver nogle videoer, hvor han faktisk gør det, som du siger faktisk, han tager nogle æg og smadrer, og han siger, og der står for eksempel i titlen, men at hvordan man laver en kage for eksempel, ja, ja. Og så tager han for eksempel æg og smadrer på gulvet, og så gør han nogle fuldstændige ting, som bare ødelægger hele alt det, han har lavet, og umiddelbart, som jeg kan se det, så har den underholdningsværdi nok til at kunne få rigtig mange subscribers. Ja, mest fordi den er så plat, hvis man kan sige det på den måde. Jamen, det er faktisk rigtig sjovt, fordi det, kvaliteten i videoen, den er jo simpelthen så elendig. Men det, som der er godt ved det, det er, det kører han hele vejen igennem. Hvis der kommer en ny video, jamen, så omhandler den om det samme. Det er, han fucker det hele op. Og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt, selvom at det, videoen er noget lort. Men det er jo, hvad man kan lide af videoer. Ja, selvfølgelig. Men og han var vist nok også en af de første, som der lavede det. Og han laver et joke med, jamen sådan laver du en god cocktail eller noget, og så prøver han to fisk og en jule en eller andet. Ja, ja. Og det synes jeg sgu er sindssygt fedt, da han gider at bruge en hel dag en eller anden at skrive ned en manuskript, hvordan skal jeg lave den her video, fordi det, nu har han jo over 1000 videoer af en mand, og han er nødt til at holde linjen. Det nytter ikke noget, at han begynder næste gang at lave make-up på sig selv, og gameplay eller noget. Så falder det hele på jorden. Yeah. Så det kan jeg så sige, det er rigtig, rigtig sjovt, hvis man holder stilen hele vejen igennem. Okay. Jamen, det er faktisk ret interessant at høre.
Jamen, tænker du så, okay, man kunne komme tage eksemplet videre faktisk og tænke på, jamen, hvis nu, at der var nogle danskere, der gjorde det, ville du så måske se de danskere, eller hvis nu der er nogle danskere, der lavede det samme, bare gjorde et eller andet, og så smadrede bare det hele op og tog æg og gjorde et eller andet totalt tilfældigt med det, ville du så se det egentlig, Uha, hvis det var danskere? nu ser jeg jo ikke sådan nogle videoer, men jeg ved godt, hvad du mener. Det ved jeg ikke, fordi ideen den er taget. Og så stjæler man jo bare fra konkurrenten. Og så kan man risikere, at man får 1000 dislike, fordi det er bare en kopi vare. Ja. Selvfølgelig, hvis det er en dansk serie, og de snakker dansk og en eller andet, fordi det, som jeg har forstået på ham, den anden kanal, han siger ikke noget. Så tysk og svensk, alle i hele verden kan forstå det, han gør. Han smadrer en æg ned i en eller andet, og det forstår alle. Ja, det er rigtigt. Man behøver ikke have så meget IQ for at fatte det. Men hvis der er en dansk, som der gør det, jamen, så er det bare en kopi. Men jeg tror da nok, at der er nok nogen, som der vil kigge på kanalen alligevel, hvis personen gør en eller anden, så ham den anden ikke gør. Ja, Så jo, måske. helt klart. Jamen, jeg vil så snakke videre omkring generelt YouTuber, og hvad for nogle du generelt ser. Hvad for nogle YouTuber interesserer du dig for? Jamen, jeg ser for det meste komedie, noget sjovt. De skal sige nogle sjove ting, og sådan. Jeg ser nogen sådan noget Game Grump. Ja. Og så ser jeg, pff, jamen jeg hvis der er en eller anden, som jeg søger efter, jeg ser meget comedy og sjov film, så ser jeg en eller anden med Anders Matthesen og sådan noget, hvor der er sådan noget lagt video ind på YouTube. Okay. Så ser jeg noget af det, en eller anden sjov skal der være. Ja, Men hvis der er en eller anden spil, som jeg gerne vil købe, jamen, så går jeg ind og søger efter gameplay og sådan noget. Og så kigger jeg på det. Det kan være hvem som helst, om det er en dansker, eller det skal være en dansker eller engelsk video, som jeg søger efter. Men så er det lidt ligeglad med, hvem det er. Bare jeg lige kan se, hvad spin omhandler, og det er spændende. okay. Så det er nok det, som jeg kigger mest på YouTube. Ja, så når du snakkede om Game Grumps, og der er der en anden kanal, som hedder Spil og Spas. Jeg ved ikke, om du kender til dem. Nej, det gør jeg desværre ikke. Det er, nej, men det er også helt fint, de er også bare lige startet op, men i hvert fald, jeg vil gerne i hvert fald dele budskabet videre, at de laver i hvert fald de typer videoer, hvor de spiller sammen, og så bagefter laver nogle sjove jokes, eller ja, jokes og sådan noget, hvor de snakker omkring tilfældige ting og så videre. Og der er for eksempel Spilministeriet, de har givet mit shout-out ud til dem. Og men det er i hvert fald ret interessant, og jeg synes i hvert fald, du kunne tjekke dem ud. De er danskere jo, så spiller spas. Nu skal vi lige kigge på dem. Jeg kan faktisk... Jeg vil lægge et link ned i beskrivelsen. Og jeg kan også lige linke til dig lige om lidt. Ja, Hvor den at... giver du mig bare, når vi er færdige her. Det er Netop. helt. Netop. Men i hvert fald... De laver i hvert fald de typer videoer der, hvor de laver videoer eller gameplays af gamle spil, mens de snakker omkring tilfældige ting. Så, yes. Og selvfølgelig så vil jeg også linke til de andre YouTubere, som vi snakker omkring, ned i beskrivelsen af den her video. Så. Men okay. Jamen, når nu jeg snakker omkring de forskellige danske, eller ikke de forskellige danske YouTubere, men at spille og spas, så er det, at jeg tænkte på, om du så nogle danske YouTubere, som måske andre ikke kendte til. Ja, jeg kender jo en del. Nu har jeg jo lavet de der anmeldelser af YouTuber, hvor jeg anmelder YouTuber, prøver at hjælpe, når de bliver opdaget og sådan noget. Så oplever jeg jo rigtig mange gode YouTuber. Men jeg kender jo selvfølgelig en, som hedder Mr. Crafter, som jeg snakker rigtig, rigtig meget med på Skype. Og sådan. Vi har en god kemi sammen. Og så snakker jeg med Mr. Crafter, nej, Mr. Elite, undskyld, som jeg også snakker rigtig, rigtig godt med. Okay. Jamen, kan du umiddelbart fortælle, hvorfor at du ligesom synes, at han er god, eller de er gode? Jamen, det er rigtig svært, fordi når man er venner med YouTuber på Skype og sådan noget, ja, så er det rigtig, rigtig svært at se på deres videoer, fordi som eksempel Mr. Crafter.
Mr. E. Crafter. Ham snakker rigtig, rigtig godt med og sådan noget, og videoer sammen og lægger det på YouTube. Og jeg synes selv, at de videoer, som han lægger op, at lyden er rigtig, rigtig god, og kvaliteten i billedet også er rigtig, rigtig godt. Men jeg kan jo ikke sige til folk, at jamen, I skal bare gå ind og subscribe på ham og sådan noget, fordi YouTuberne er nødt til at gøre noget for det. Okay. Det er jo rigtig, rigtig svært som en kammerat, at man simpelthen siger, nej, I skal ikke tjekke, om det er nogle skåde video, men han er rigtig, rigtig sød og flink og alt muligt, men videoer, det kan han ikke finde ud af. Eller, det var bare for at lige sige en eller anden. Ja, men det er jo igen din mening, og jeg har jo lige set hans videoer, og det ser ud til i hvert fald, at han gerne også bare vil lave videoer for at, hvad noget hedder, have det sjovt. Nemlig det for hyggen. Ja, netop. Og jeg har respekt for, at du har den holdning der, altså med at bare fordi man er venner, så er det ikke ens betydende med, at man bare skal ligesom sige, hey, kig på hans kanal. Men i hvert fald, nu har du i hvert fald... Jeg havde en kammerat for lang tid siden, og han havde 8 subscriber. Han var den flinkeste fyr i hele verden, og vi snakkede rigtig godt. Men videoer, det kunne han simpelthen ikke lave, og han blev ved med at skrive til mig, og sådan noget, om jeg lige kunne reklamere for hans side. Yeah. Og som kammerat, så ville jeg sindssygt gerne hjælpe ham, men når jeg så dit video, så sad jeg jo og slog hovedet ud i bordet og sagde til mig, ej, det kan jeg simpelthen ikke gøre. Yeah. Og det var rigtig, rigtig, rigtig svært. Så måtte jeg sige til ham, nej, det kan jeg ikke, fordi du laver lorte videoer. Yeah. Og så snakkede vi ikke sammen siden. Og det synes jeg er virkelig, virkelig frygteligt. Jamen, så jeg har jo set de der anmeldelser, du har lavet, af de danske, eller nogle af de danske YouTubere, og jeg tænkte mere på, at jeg er jo selv i gang med at lave en shout-out-feedback-video, som jeg havde lavet til Rainbow Hysel. Og i den video, der er det, jeg netop giver feedback til personen, og det har jeg også gjort sådan mere eller mindre i nogle af mine andre shout-outs. Og det var noget, du eventuelt kunne gøre, hvis du ville det. Ja. Undskyld. Hvor at du for eksempel sagde, jamen, og hvor du faktisk for eksempel lavede en facecam video, eller bare en eller anden forskellig video, det bestemmer du selv, hvor du så sagde til personen, direkte til personen, at jeg synes, du har fede videoer, men jeg synes måske, du burde gøre det her og det her om, eller jeg synes måske, du burde lave de her typer videoer, eller noget i den stil der. Og det er sådan i hvert fald det, jeg vil umiddelbart gøre. Jamen, det er rigtigt. Men det er igen et forslag, hvis du vil lave sådan en type video. Og det er jo det, som der er problemet, som du måske kommer til at lægge mærke til, når du lægger de her videoer ud med shoutout, og du skal tjekke alle kanalerne og sådan noget. Fordi jeg oplever rigtig mange gange, hvor det YouTuber er simpelthen er så dårligt til at lave videoer, og så skal man prøve at lave en shoutout til dem, eller anmelde YouTuberen. Og man kan sgu ikke svine en YouTuber til, sige til ham, at det er simpelthen noget af det værste lort og sådan noget, fordi der er rigtig mange YouTuber, du, som vi snakker om fra start af den her video. Og der er rigtig mange YouTuber, som der laver dårlige videoer. Det er rigtig, rigtig svært at sige til dem, det er noget lort, fordi man oplever det så ofte. Jamen, jeg har jo for eksempel selv oplevet rigtig mange dårlige videoer også i min tid, hvor jeg har givet shout-out til folk. Og jeg har også prøvet at give dem chancen for at sige, jamen, hvad er det egentlig, I skal gøre for at blive bedre? Udover selvfølgelig at få bedre kamera osv. Men jeg tænkte også mere på, at selvfølgelig vil der være de type personer, men jeg synes også, at man skal give dem en chance. Det er også det, jeg vil prøve på at gøre, ved at gøre min shout-out skjulte i første omgang, og så bagefter videreudvikle det til at gøre dem offentlige, hvor de havde haft chancen for at gør deres videoer bedre, men det så ikke vist ud til, at der var nogen, der gjorde det. Men der er i hvert fald nogle guldgrupper, hvis man skal sige det på den måde, som er gode danske YouTuber. For eksempel Rainbow Hysel, han er sådan en type der, som laver kun Pokémon game, eller ikke kun Pokémon gameplays, men han laver i hvert fald nogle rimelig gode videoer, hvor han laver Pokémon gameplays og nogle andre spil, som måske ikke er så populære. Jamen det er også det, som vi snakker om, det der med, at man smager en æg og sådan noget. Han tager en genre game. Han tager dit game på et spil, eller sådan noget. Nu er det Pokémon-spil, han laver nu. Yeah. Og der er der helt sikkert nogle folk, som gider at interessere sig om og se. Ja, netop. Og det er i hvert fald også det, at jeg synes, der er fedt med de her shout-out-videoer. Og igen, jeg har stor respekt for, at du gerne vil
lave de her anmeldelser af YouTubere, fordi at de, også selvom måske de ikke er særlig gode, men også fordi at du gerne vil tage tid til at se på dem alle, og så sige, jamen det kan godt være, at du laver en god video, men også, men du, jeg giver dig en chance her, så burde du også tage den og lave nogle bedre videoer. Og det har jeg stor respekt for, at du gør os på den måde. Ja, så, jamen, tak for det. Ja, så var det en anden ting, jeg tænkte på. Nå jo, det var, at hvis vi, jeg ved ikke, om du har haft mere at snakke omkring de danske YouTubere, om der var et eller andet. Jamen, jeg håber, at det, YouTube er jo blevet rigtig, rigtig stor, og de større YouTubere prøver på, at det får samling af det, hvor de prøver at arbejde sammen, så man går over til hinandens videoer og arbejder sammen og sådan noget. Det synes jeg jo er rigtig, rigtig dejligt, at de er begyndt på. Det er jo fremtiden for danske YouTubere og sådan noget. Det, jeg tror da helt sikker på, at de danske YouTubere skal nok, og det skal nok blive rigtig stort, hvad hedder det, Brian from Denmark og, hvad hedder det, Color Brawl og, nemlig dem. det er rigtig godt, at de er begyndt at arbejde sammen på den måde. Mm. Nu skal mangler vi bare lige at få dem til, at det, nej, de behøver de ikke, fordi de har jo ikke en ansvar for andre YouTubere og sådan noget, men hvad hedder det, at folk de ser op til dem og sådan noget, det er jo rigtig, rigtig dejligt. Nu prøver jeg lige ud af dem. Men jo, jeg synes det er dejligt, at YouTube er vokset så meget, at der er både dårlige YouTubere og gode YouTubere og sådan noget, de skal nok blive bedre, eller jeg håber selvfølgelig på, at de bliver bedre og sådan noget. Ja, jeg synes, det er dejligt at se, at YouTube er blevet så stor, og nu håber jeg bare på, at det, der bliver gjort noget ud af det, det hvad hedder det, at måske det kommer ud til fjernsyn, måske, bliver måske... Jamen, det tror jeg faktisk også, det kommer. At det bliver større end større, at det med YouTube og sådan noget, at det hjælper på samfundet på en eller anden mobning, fordi alting foregår via internetten, så... Stop mobning, alt muligt. Jamen, faktisk, det er rigtigt nok, undskyld afbrud. Men jeg har det er også nemlig op det, jeg er enig, fuldstændig enig med dig i. Jeg har tænkt også nemlig på, at når nu, at PewDiePie, han har så stor indflydelse på, hvordan internetmediet, det fungerer lige nu. For eksempel, så var det, at han havde slukket for sine kommentarsektion, eller kommentarsektion i noget tid. Ja, så det var det der. Det synes jeg jo bare fuldstændig åndssvagt. Nej, men det synes jeg nemlig ikke, fordi at han også selv givet, eller ja, det er jo så igen en holdning det her jo, men det han har snakket omkring, det var fordi, at det han så på YouTube-kommentarerne, det var bare det var bare spam, generelt spam, og det gad han ikke at se. Men han har så gjort det bedre og lavet en helt, eller jeg ved ikke om det er ham, men han har en hjemmeside nu, hvor folk kan kommentere, uden at der kommer så meget spam nu. Og en anden fed ting, det var også at, eller en spøjs ting måske, det er også at internetmedierne, altså nogle forskellige internetartikler, de har for eksempel snakket meget omkring, at nu har PewDiePie slukket sin kommentar, at hvorfor har han gjort det, og der er rigtig mange spekulationer omkring det, osv. osv. Og han er jo bare en YouTuber, som ikke kan lide spam, og han har slukket for det. Ja, jamen jeg tænkte, da jeg hørte om det, så tænkte jeg bare på, at det var græske reklame og sådan noget. Og jo, selvfølgelig, at det, der kommer meget spam og hate og alt muligt. Men sådan en som PewDiePie og alle dem, som der har simpelthen så mange subscribers og sådan noget, jamen, de kan man ikke bare stikke af for. Det er selv, hvis man skifter over til noget andet, Twitter eller noget andet, så folk kan skrive der og bruge endnu mere tid på og besværlighed for, at man rykker over til noget andet for at skrive der. Yeah. Jamen, haterne skal nok finde dig, altså send mig en brev eller kaste en tomat i fjeksen på dig, hvis folk ikke kan lide det. Hvis du vælger at gå på YouTube og vise dit ansigt frem, eller sådan noget, jamen så skal du også være for, så, og du sviner en eller anden, så nu har jeg lavet en video for lang, lang tid siden, hvor jeg siger, at Amalie, hun er en fjoks, og sådan noget. Jamen så skal jeg da være klar til, når Amalie tropper op til mig og banker på og siger, nå, siger du, jeg er dum? Ja, ja. Jamen, PewDiePie, han har valgt at være på YouTube og... og han er blevet monsterkendt og sådan noget, jamen så skal han også finde sig i at det der spam og sådan noget. Så må han jo finde på en eller anden mulighed for, at det måske slår ned for det, eller sådan noget. Men man kan ikke slukke for kommentarerne, fordi det er trods alt hans fans, som der skriver positive ting og negative ting. Ja, ja. Men hvad for,
Jamen det er også meget interessant faktisk, at nu har vi jo de holdninger her. Så Ja, jamen det er holdninger, det er jo det, som YouTube er bygget op på. Jamen, kan du lide videoen, eller kan du ikke lide videoen? Vil du skrive om, hvor dårlig videoen er, eller vil du skrive en anden positiv? Det er jo, op til en selv. Ja, nemlig. Ja, men det er også, men nu kommer vi måske lige ud af et sidespor, men i hvert fald, ja. Men min pointe var mere også, at folk som for eksempel Lasse Mahatten og Cool Age Brothers og Brian from Denmark og så videre, de kan jo netop have en stor indflydelse på netop at generelt samfundet nu måske på en eller anden vis, fordi de har så mange subscribers. Og ja. Så er det jo netop, som du snakkede om før også, at de kan for eksempel lave, hvis det var, en kampagne for mod mobning for eksempel. Men jeg ved også selv for eksempel, at Lasse Mahatten og Son Mikael Mosu på Pinky Kitty, de har lavet hvad hedder det, velgørenhed streams, hvor de donerer penge til for eksempel Røde Kors, og så var det har jeg også set og en lille smule af, og det har jeg sindssygt, det er stor respekt for, og det ville jeg selv ønske, jeg selv kunne med nu tjener jeg jo så ikke så mange penge på YouTube endnu, men hvis jeg gjorde, så ville jeg da også begynde på at donere penge til en eller anden velgørenhed, eller spare sammen, og så bruge pengene til en eller anden stor, som der kan hjælpe folk i sådan noget. Det var det, som jeg havde håbet på, at jeg kunne, hvis jeg blev en større YouTuber, at hjælpe folk. Yeah. Men det, de, ja, jeg har været selvfølgelig stor respekt for, for det, de gør sådan noget. Jamen, det er også nice nok. Så, men eventuelt, altså nu er det jo, som du selv siger, måske du har muligheden for det, men jeg vil gerne i hvert fald prøve at komme med den her idé nu, hvor at vi eventuelt kunne, kan snakke med andre, eller ikke snakke med andre YouTuber, men også lave en stream med sammen andre YouTuber. Og ikke nødvendigvis store YouTuber, men mere for eksempel mig og dig og nogle andre måske små YouTuber, som ikke har så mange subscribers, og så lave en stream på den måde, og på den måde måske sprede budskabet noget mere. Det kunne i hvert fald en idé, man kunne gøre i hvert fald. Det ville være rigtig, rigtig godt. Det er jo også det, som der er, nu vi jo to snakker sammen, og det er rigtig, rigtig hyggeligt, og det er jo det, som der er så meningen, når vi laver de her livestream, som du selv siger, sammen, og får mindre YouTuber og sådan noget til at blive opdaget og sådan noget, dem som der kan blive til noget. Mm. Det er jo selvfølgelig en rigtig, rigtig, rigtig god idé. Yeah. Så jo, det må vi jo finde ud af. Ja, det må vi prøve at finde ud af på et tidspunkt i hvert fald. Ja. En anden ting, det er, at når vi snakker omkring danske YouTuber og så videre, så er det også, at der er jo de her multi-channel networks, som det hedder, som hedder Splay og Maze, hvor er de store danske YouTuber, blandt andet Lasse Mahatten, sådan Michael og de andre, de er en del af. Og jeg vil høre din umiddelbare holdning af det, fordi at min holdning til det, det er, at det er en virkelig fed ting, men også mere fordi, at det føles som om, at de er en VIP-status nu, på en eller anden måde. Og det synes jeg måske også er lidt synd, fordi det kan godt være, at de ligesom, eller os, som er måske små YouTubere, som gerne vil være seriøse, de sætter sig i skyggen nu af de store YouTubere. Og selvfølgelig, det er ikke fordi, at jeg tænker, jamen man kan selvfølgelig være medlem af Smaze og Splay nu, men det begynder måske også at blive sådan, at de har større indflydelse på, end hvad egentlig vi gerne en os små YouTuber gerne vil have. Så jeg tænkte også på, hvad er din holdning til, at alle de her ting her med Smaze og Splay nu? Jamen, hvad laver de der? De giver der er muligheden for, at for eksempel at lave nogle bedre videoer, altså for eksempel giver der rekvisitter, eller gør sådan, at de kan møde sit sted, eller giver i hvert fald et samlepunkt for YouTuber, hvor de kan lave videoer sammen. Det er sådan set det. Jamen jeg synes da, at det er jo det, som alle de store YouTuber, alle dem, som der har 2 eller 3 millioner subscriber, som der også har sådan nogle partnerskaber og sådan noget. Mm. Og jeg synes da, det er jo det, som der har været problemet i mange år på YouTube med danske YouTube, at der ikke har været nogen danske partnerskaber og sådan noget. Mm. Og jeg synes, det er super skønt, at de er kommet for at hjælpe YouTube og sådan noget. Jeg ved godt, hvad du mener med det der med andre YouTubere og sådan noget, at de måske bliver overset eller sådan noget. Ja.
Men Eller? jeg mener stadig, hvis du gør din hjemmearbejde ordentligt, så skal du nok blive til en af de store YouTubere, hvis du gør det godt. Så kan du også risikere, at det selv er kommet ind der, hvis du gør det godt. Okay. Det er jo bare min synspunkt, Jamen, men det er også en rigtig god synspunkt at have jo. nu har jeg jo selv fået en besked fra på Facebook, at jeg selv kunne få en partnerskab, men nu hører man jo så meget om, man bliver snydt og sådan noget. Jamen, de skriver en kontrakt, at du skal lave sådan en slags video, eller du skal reklamere for os i 1 til 2 år. Og det har sgu skræmt mig rigtig meget. Også fordi det jeg ikke er helt hurtig. Det er, jeg ved ikke om det er på grund af min sygdom, jeg har, hvad hedder det, ADHD, tror jeg nok det hedder. Så det, jeg ved det sgu ikke, jeg sætter måske op og ned, for dem som der måske ikke er helt inde på det der partnerskab, som de får måske problemer med. Til gengæld snakker de jo dansk og sådan noget, så de kan forklare en det, i stedet for det er en eller anden fed tysker, som der sidder og snakker til. Ja, det er rigtigt. Jamen altså, det er også en fed holdning at have på den her måde. Og jeg håber også i hvert fald selvfølgelig, at dem som er med og Splay, de klarer sig godt jo. Og det ser også vist ud til, at de udvikler sig meget mere. Så jeg håber, jeg ser i hvert fald meget frem til, hvad de kommer til at lave i fremtiden. Jamen, det klæder jeg mig også rigtig meget til. Det handler jo om penge og sådan noget. De får jo ikke rekvisitter og hjælpe ting og sådan noget gratis. De skal jo have en eller anden for det. Så jeg ved slet ikke, hvordan det løber rundt. Men lige pt. Det, som jeg kigger på nu, så har de mange subscriber. Og de videoer, som der bliver lagt op, det er jo sådan nogle guide-things, der tror nok. Det ved jeg ikke helt, hvad det er. Nu håber jeg på, at det lykkes. Det. Ja, okay. Men så er det også, jamen det er også en fed holdning at have, så. Så ja. Jamen jeg tænkte på, har du nogle udvalgte andre kommentarer til de danske YouTubere, eller et eller andet, du gerne vil ud med? Nogle holdninger, du har, måske, som I ikke har snakket omkring? Som vi snakkede om, at hvis du gerne vil være YouTuber, så skal du have nogle grundregler. Som Kevin og mig har, det er, at din lyd skal være god, og videobilledet skal være god og sådan noget. Og lad være med at lave det der snapshot-agtigt noget, hvor du bare filmer din kat eller noget, og så sætter på. Fordi hvis det er samme som en film, hvis en eller anden film, du ser, at den er sindssygt fed, jamen så vil du også gerne se toeren, når den udkommer. Hvis film er sindssygt lortedårlig, jamen så er der ikke nogen, som gider at se toeren. Og det er jo det samme som YouTube. Hvis du laver nogle dårlige videoer, jamen så mister du også subscriber. Men selvfølgelig, det er jo smag og behag, hvad man kan lide og sådan noget. Det har vi jo fundet ud af med der er en mand, som der laver en gryderet, og så smider han kartoffel i eller noget andet. Så der findes jo mange forskellige synspunkter med film og sådan noget, eller videoer. Ja, men jamen, hvis det er det, du har at sige, jamen, så at jeg vil gerne slutte af Ja, med den her det var med min hyggeligt. podcast. Jamen, tak. Rigtig mange tak, og jeg håber, at du har fedt at, eller, undskyld, det var fedt at have dig med på det her. Jamen, tak og lige måde. Det er Ja. første gang, jeg får lavet sådan en der. Nej, netop. Men jeg håber i hvert fald, at også selvfølgelig, hvis I derude, som ser den her video, gerne vil være med i den her podcast, jamen, så skriv en kommentar i kommentarsektionen, eller skriv til mig på en eller anden måde. Og så vil jeg selvfølgelig have dig med. Og selvfølgelig, så er det jo bare en holdning, en podcast der, vi kommer bare med vores holdninger, så man skal ikke føle sig ligesom Ja, ramt eller hvis man, og truffet. man, ja, hvis man føler, at man bliver ramt af det, så må man skrive om det, så må man skrive som voksen menneske, om du er 10 eller 26, så kan man godt skrive seriøst til hinanden, fordi så får man også en seriøs svar tilbage. Netop. Jamen, så vil jeg i hvert fald sige rigtig mange tak for at I har set med derude, og igen, tak fordi du har været med. Du vil være med. Jamen, ja, det var hyggeligt. Og ja, så er der kun en ting at sige, så det er at sige, vi ses til næste video. Og Yes. jeps, så hej Yes, Cesar. hej. Ja, pys.
Hvis I vil se Emil, så husk at abonnere, og håber, at I vil dele hans video. Peace!